i hovedet som min tjærestand. Og han sagde så mange mærkelige ting. Og i næsen havde han en kæmpe ring. Jeg spurgte ham, hvad er du der for en? Hvorfor har du små tærte op ad dine ben? Så lå han blot og sagde disse ord. Af ordene forstod jeg ikke spor. Fidli hak, ulla tom, rasigassi bom.